Jeg hedder Lars Nobel. Jeg ejer og driver Sorø Store Ladegård. Det er en ejendom på 500 hektar og 660 søer. Min perfekte hverdag, det er en dag, hvor jeg er ude og er sammen med mine medarbejdere om at løse en opgave. DLG's app, den kommer til at hjælpe os ret meget, fordi forvalteren Mogens, han er i stand til at bestille olie, når han mangler olien. I tilfælde af, at han står ude på Engelsborg, hvor vi har både en generator, som laver strøm til tørreriet og bruger olie til selve tørringen. Der kan han bestille olie på appen lige med det samme. Det bliver ikke glemt. Han skal ikke have fat i en sælger eller et eller andet. Han kan bare lige taste den ind. Det giver altså nogle færre ture på kontoret. Før der havde vi jo både papir i en lomme og telefon i en lomme og nogle gange også en kalender i den tredje lomme. I dag er det hele i den her. Det gælder foder, det gælder olie, det gælder sækkevarer, alle løsvarer, som man kan købe hos DLG. Vi har alle sammen vores eget lille kontor med ude i marken og kan klare alle de her små opgaver on location. Leveringen den foregår efter et par dage, sådan som vi er vant til, når vi handler med DLG. Det er lagt ind på faste leveringsadresser fra DLG's side, så der kan ikke snydes med leveringsadresser. Det vil sige, at den kan ikke misbruges. For mig der er det at være landmand og være ude i naturen, ude sammen med mine medarbejdere og drive landbrug. Og det er der, hvor DLG's app den hjælper mig.